Det, jeg har fået ud af mit højskoleophold, det er, at jeg føler, at jeg er blevet sådan et helere menneske på en måde. Jeg er blevet mere afslappet i mig selv og mere afslappet omkring andre mennesker. Altså, jeg føler ikke, at jeg behøver så at leve op til noget omkring andre mennesker, og jeg kan bare sådan være i nuet og være sådan, jeg nu er. Det synes jeg, det har jeg fået ud af. Ja. Jeg synes, det, jeg har fået ud af mit højskoleophold, det er, jeg synes, jeg er blevet meget selvbevidst om rigtig mange ting. Jeg synes, at jeg har lært rigtig meget, ja, om mig selv og om, hvordan man omgås med andre mennesker. Men også sådan generelt med de der fag, sådan det helt praktiske med, og hvordan man går op og improviserer til teatersport, eller hvordan man skriver en opgave i skriveværkstedet. Altså sådan de ting der, det er sådan noget, man også bare helt basic har fået ud af det, som også har været med til ligesom at give en et skub på vejen til, sådan, hvad man er og sådan noget.